Nu er det tid til en julefortælling om katten Findus og Pedersens jul, som det hele ser ud, når alting er ved at gå i vasken. Jeg ved ikke, om I kender ham her. Han hedder Findus. Jeg vil læse en historie om, hvordan han alligevel fik en god juleaften sammen med gamle Pedersen, som han bor hos langt ude på landet. Endelig var det blevet mildere i vejret. I flere dage havde gamle Pedersen spekuleret på at gå til købmanden og handle, men det havde været så koldt, at han næsten ikke kunne få næsen stukket uden for døren. Nu var det lille juleaften, og der var dårlig nok en bid mad i huset. I dag var det sidste chance for at få købt julemaden og fælde grantræet og bage brune kager og få gjort alt det, som skal ordnes, når det er jul. Katten Findus havde lige fundet juletræsfoden. Nu stod han ved yderdøren med næsen i dørsprækken og ventede på, at den gamle skulle åbne døren. Pedersen, råbte han. Kom så, nu går vi ud og fælder grantræet. Allerede for flere uger siden havde de været ude i skoven og havde udset sig et fint lille juletræ. Men der var et stykke vej at gå. Det må vi gøre bagefter, sagde Pedersen. Vi skal først til købmanden og handle ind til juleaften. Men allerførst bliver jeg nødt til at skovle sne. De gik ud, og Pedersen skovlede gange hen til hønsehuset og værkstedet og dasset og brændeskuret. Jeg tror også lige, vi skal hente noget græn og lægge på trappen. Nu vil jeg alligevel være i gang, sagde den gamle. Skal du med, Findus? Så vil jeg også have lov til at køre, sagde katten. Han var allerede over ved brændeskuret, hvor øksen og kælken stod. Med katten på slæb oksede Pedersen op ad bakken bag ved værkstedet. Han huggede grængrenene af her og der og lagde på kælken. Da den var fuld, gik det tilbage ned ad bakken. Ret som de gik, snublede Pedersen over en sten. Og kælken for frem og ramte den gamle lige i knæhasen, så han landede oven på grængrenene, og kælken fik fuld fart ned ad bakken og drønede lige ind i stengæret og væltede. Katten jublede og skreg en gang til. Men den gamle så overhovedet ikke ud, som om han syntes, det var spor morsomt. Han stønnede og jamrede, mens han vred sig op af sneen. Og skrækkeligt, pep han. Der kom jeg virkelig galt afsted. Jeg kan ikke støtte på foden. Han svor og bandede i ét væk, så katten ikke anede, hvad den skulle gøre. Du må ikke bande lille juleaften. Det var, hvad han kunne hitte på at sige. Det lykkedes Pedersen at slæbe sig ind i køkkenet, hvor han satte sig på en stol og undersøgte foden. Det er jo en katastrofe, det her. Man må sandelig håbe, det er over, inden købmanden lukker, så vi kan få købt ind til jul. Han sukkede dybt. Og os, der skulle nå så meget, hugge grænden og skure køkkengulvet og... Ja, det vil jeg gøre, sagde katten. I næste øjeblik havde han ravet spand og guldskrubbe frem. Ja, vaklede den gamle. Han kom i tanke om, hvordan det gik forrige gang. Nå, lad gå for denne gang. Men så må du også love mig at tørre ordentligt op efter dig. Ja, ja, lovede katten. Masser af vand. Pedersen hældte varmt vand op fra gryden på komfuret og smed en klat sæbe i. Vent nu lige til jeg er væk, sagde han og hoppede så hurtigt han kunne over på slagbænken. Dårligt nok havde han fået fødderne trukket til sig, før en vandet skyllede hen over gulvet. Findus havde sparket spanden om kul, og med skurebørsten som surfbræt for han hen over køkkenhavet. Han var ind mellem stolebenene, kørte i zigzag ud og ind, så der rullede kølvandsdønninger helt hen til køkkendøren. 5 minutter efter var han helt udkørt. Så er jeg færdig, pustede han og sank sammen på en stol. Næ, min fine ven. Det er lige, hvad du ikke er, sagde Pedersen. Den her gang bliver du nødt til at tørre op efter dig, for jeg kan ikke med den her fod. Du kan da bare ligge på knæ. Jeg er så træt. Jeg er jo bare en lille kat, klynkede Findus. Jeg skal prøve at have ondt af dig imens, sagde Pedersen. Kluden hænger under vasken. Når du er færdig, bærer vi brune kager.
tusmørket var begyndt at falde på, da Findus endelig smed gulvkluden fra sig og sprang op på bordet. Så er jeg færdig. Vågn op, gamle jas. Nu skal vi bage brune kager, skreg han. For Pedersen var nærmest faldet i søvn på slagbænken. De havde lavet en omgang brune kager for en uge siden. De var allerede væk, men halvdelen af dejen var stadig tilbage i spisekammeret, troede Pedersen. Men da han kiggede efter i skålen, lå der bare en lille klump. Det er dog utroligt, som den er skrumpet, sagde Pedersen. Ja, det er sært med dig, sagde Findus. De forsvinder bare. Der har måske været en kat her og et af dem, foreslog Pedersen. Det kan da godt være, sagde katten. Eller måske en gammel jæs. Det kan da godt være, sagde den gamle. Pedersen rullede i hvert fald den smule ud, der var tilbage. Findus trykkede kagerne ud og spiste det, der var udenom. Det blev næsten til en plade. Bagefter drak de kaffe og spiste brune kager. Tavse sad de og stirrede på deres egne spejlbilleder i ruden mod mørket udenfor. Der kan blive så stille, når noget ikke går, som man havde troet. Her lille juleaften plejede de altid at hygge sig med at gøre alt i orden til julen. Bage og lave mad og pynte op, og nu måtte de bare sidde og vente på, at det skulle holde op med at gøre ondt i foden. Det ser ikke ud til, at vi kommer til købmanden i dag, og i morgen er der lukket. Vi må nok undvære julemaden, sagde Pedersen dystert. Hvad siger du, gamle jaspiv Findus? Ingen julemad, ingen grød, ingen skænke, ingen ludfisk, ikke engang små bitte cocktailpølser. Det ser ikke ud til det, men det går nok endda. Vi kan jo spise æg nu. Så tager vi skænken til påske i stedet. Og vi har der kartofler, gulerødder og en dåse sardiner. Gulerødder juleaften. Brrr! Stønnede Findus. Nu ikke noget mukkeri, sagde Pedersen. Vi lider ingen nød. I hvert fald får du en julegave. Findus holdt op med at jamre og stirrede spidt på ham. Hvad er det for noget? Hvæsede han. Det kan du se i morgen. Nu pakker jeg den her fod ind som en stor julegave, og så går jeg i seng. Han tog to tykke raksokker på foden og en uldtrøje, og til sidst vandt han et par lange underbukser rundt om den og bandt det hele sammen med snor. Det blev en ordentlig pakke. Nu så han rigtig syg ud. Den gamle gik og lagde sig. Findus sad alene tilbage og betragtede snefnuggene derude. Skulle det her virkelig være lille juleaften? Det er den værste lille juleaften, jeg har været med til, tænkte han. Værre end en almindelig møgtirsdag. Men en julegave skal han i hvert fald have, den gamle. Findus løb afsted efter Pedersens julegave og viklede et viskestykke omkring den og bandt en snor om. Det var en kartoffelskræller, som han havde fundet i værkstedet. Nu havde han det allerede bedre. Næste morgen prøvede Pedersen foden af. Det gjorde stadigvæk ondt, men ikke så meget. Det bliver nok godt om et par dage, sagde han. Men noget juletræ bliver det i hvert fald ikke til. Hvad? Skreg Findus. Ikke noget juletræ heller. Så er der overhovedet ikke noget jul tilbage. Lad os nu se op ad dagen. Det bliver måske bedre, forsøgte Pedersen. Men han troede ikke meget på det selv. Han kogte morgengrøden. Han vidste ikke, hvad han skulle finde på for at gøre katten glad. At Findus var ked af det og skuffet var ikke til at se, for lige nu stod han og proppede juletræsfoden fuld af gulerødder. De spiste i tavshed. Ikke engang mælk til havregrøden havde de. Der bankede det på døren, og Aksel kiggede ind i køkkenet. Aksel var naboen, Gustavsens søn. Han plejede at hjælpe Pedersen med at skovle sne og andet hårdt arbejde. Glædelig jul i stuen, sagde han. Jeg tænkte, at jeg skulle have skovlet for dig, men det har du jo for længst gjort selv. Så fik han øje på Pedersens indbundne fod. Hvad? Har du allerede fået en pakke? Ja, her begynder vi skam i god tid, sagde Pedersen.
og så fortalte han, hvad der var sket. Måske kommer du til at sidde sådan hele julen, sagde Aksel. Har du, så du kan klare dig med mad og brænde og sådan? Ja, det ordner sig, mumlede Pedersen. Men så holdt Findus det ikke ud længere. Han hoppede op og ned som låget på en kogende kaffekande og væsede. Det ordner sig aldeles ikke. Vi har ingen mad i huset, kun gulerødder og ingen brune kager og ingen ludfisk. Og der er snart ikke mere brænde, og der bliver garanteret heller ikke nogen julegaver. Så, tag det nu roligt, tyssede Pedersen. Vi skal nok klare os. Men lidt mælk vil være godt, så kan vi i hvert fald få kogt risengrøden. Og lidt brænde måske, hvis du vil være så rar. Aksel sørgede for et ordentligt brændeforråd. Så gik han og lovede at komme igen inden længe med mælk. Men Findus var stadig ked af det. Trist og dyster som en gammel støvle sad han i hjørnet og hævde guldrødderne op af juletræsfoden og prøvede at skrue et stykke brænde fast i stedet for. Nu ved jeg, hvordan vi kan lave et juletræ, sagde Pedersen pludselig. Katten kiggede nysgerrigt på den gamle. Kan man lave et juletræ, sagde han. Jo da. Pedersen fortalte Findus, hvordan det skulle gå til. Katten for ud og kom snart tilbage med grængrenene, som de havde hentet tidligere. Så løb han ud i værkstedet og hentede en træstang og svingbord. Pedersen borede træstangen fuld af huller. Bagefter satte han den fast i juletræsfoden. Så bar de den ind i stadsstuen, hvor juletræet plejede at stå. De stak grængrenene ind i hullerne på træstangen. Da de var færdige, så det næsten ud som et rigtigt grantræ. Nu kan vi bare hænge julepynten på, sagde Pedersen. Jeg spekulerer på, om ikke der er en kasse under sengen. Spekulerer du bare, sagde Findus. Men den kasse står faktisk op på loftet. På loftet? Jamen, jeg kan ikke nå op på loftet med den her fod, protesterede Pedersen. Og du kan ikke lukke døren op. Det er kassen ligeglad med. Den står der i hvert fald, sagde Findus. Ja da, så må vi finde på noget andet, funderede Pedersen. Gå ud i værkstedet og se, om du kan hitte noget fint. Et eller andet, som skinner eller er rødt eller sådan noget. Så leder jeg herinde. Jeg vil have underbuksning, sagde katten og løb afsted. Imens humpede Pedersen rundt og rodede i skuffer og skabe. Nogle skeer og piskeris, et ur, et termometer, en porcelænssko, en lille abe af blik og andet godt og småt. Findus kom tilbage med en høvelspån, en cykellygte, en pensel med gammel rød farve, en spiralfjeder og lidt andet, som han mente var passende til et juletræ. Bagefter satte Pedersen sig i lang tid på slagbænken og kom røde bånd i alle tingene og lavede julepynt af farvestrålende ugeblade og viklede stoltråd rundt om stearinlysestumper. En hver ny ting, der blev færdig, tog katten sig af og hængte op på juletræet. Der bankede det på køkkendøren, og Aksel kom igen med mælken. Og efter ham kom Gustavsens kone Else. Hun havde en stor kurv i hånden. Glædelig jul, Pedersen, sagde Else. Aksel sagde, at du ikke havde mad i huset, så vi tog en smule med. Hvordan går det med foden? Åh, tak. Den skal nu nok komme sig. Men det er for galt med den mad. I er alt for venlige, indvendte Pedersen forlegent. Men han tog nu godt nok imod kurven. Kom ind og få en tår kaffe. I må ikke bære julen ud. Men ellers har jeg ikke noget at byde på. Næh, men det findes her, ser du, sagde Else. Og så fiskede hun op af kurven et stykke skinke, sylte, rødkål, frikadeller, surbrød, skinkesuppe til døbelse, juleøl, brune kager og kleiner. Pedersen blev stærkt bevæget, da han så al maden. Han vidste slet ikke, hvordan han skulle takke. Jamen, I skal da ikke. Og så døbelse. Det er alt for meget. I er næsten for flinke.
Sniksnak, sagde Else. Jeg sætter kaffen over, så kan du byde på brune kager. Lidt efter kom Gustavsen også. Han sagde, han ville låne en blæselampe. Men i virkeligheden var han nysgerrig efter at se Pedersens fod. Så han slog sig ned og fik en kop kaffe, og endnu en gang måtte Pedersen fortælle, hvordan det gik til, at han kørte ind i stengæret. Netop som de overvejede at gå, så de gamle fru Andersen kom stolperne over gårdspladsen. Hun havde også en kurv med sig. Glædelig jul, Pedersen, sagde hun, da hun stampede sneen af sig i forstuen. Else sagde, du havde brækket benet og ikke havde mad i huset, og så tænkte jeg, at jeg lige ville kigge indenfor med en smule ludfisker og en bid pølse. Pedersen blev igen forlegen og takkede og bad gammelmor om at slå sig ned. Den er god, fru Andersens julekurv. Jeg tror også, jeg vil brække benet, sagde Else. Så blev Gustavsens en stund for at smage pølsen, og bagefter kom døbelsen. Og netop som de var i fuld gang med at døbe, kom naboerne Lindgren, og så blev køkkenet fyldt med glædelig jul og snak og latter. De skulle høre, hvordan det stod til med benet. Og så havde de lidt mad med, eftersom de havde hørt fra Andersen, hvad der var sket. Og Pedersen takkede og blev forlegen og bukkede og tog imod og bød på kaffe igen og kager, som Anna havde bagt. Lige efter kom naboerne Jensen, og senere kom Nielsens unger, og alle havde en kurv med. Og alle havde hørt, at Pedersen havde brækket benet og sad og frøs i sin stue og sultede i sit lille hus uden at kunne røre sig. Så mange mennesker og så meget snak havde der ikke været i det gamle køkken, siden han blev 60, og det var der noget siden. Findus synes, de fleste gamle snakker for meget og leger for lidt. Han blev nødt til at komme med sine bedste numre for overhovedet at få dem til at kigge. Så da børnene dukkede op, tog han sig straks af dem og viste dem juletræet. Findus havde hængt alt julepynten nederst, fordi han ikke kunne nå højere. Så børnene hjalp ham med at hænge det højere op. Kom og se juletræet, råbte de. Findus og Pedersen har selv lavet det. Alle kom ind og fyldte op i stadstuen og sagde, så fint et juletræ. Du er sandelig en dygtig kat. Og det synes Pedersen og Findus også. Lidt efter skulle Gustavsens hjem, og så gik alle de andre også. Pedersen så efter dem gennem vinduet og hørte al snakken forsvinde mellem snefnukkene. Der blev enormt stille, da alle var gået. Det varede lidt, inden alting føltes ligesom før, men alligevel bedre. Da det blev mørkt, tændte de stearinlysene, som børnene havde støbt, og dækkede op med alt den rare julemad, de havde fået. Et så festligt julebord som dette var minsanden ikke almindeligt. Bagefter gik de ind i stadstuen og tændte juletræet og gav hinanden en julegave. Findus fik en jojo, og Pedersen fik viskestykkepakken med kartoffelskrælleren. De hørte på julesangen i radioen og stirrede ind i ilden i kakkelovnen, mens lysene brændte ned. Og Pedersen var glad. Hvilken juleaften, var Findus. Først bygge et juletræ, og siden pynte det med teskeer, og få besøg og masser af dejlig mad. Tænk, at vi har sådan nogle rare naboer. Findus svarede ikke. Han sov. Men han blev sikkert også glad til sidst. Han smilede i hvert fald i søvne.